Bare se ud, som om det er pissespændende, det der. Norval! Du wild! What the fuck? Jeg kan få den til at blinke. Det siger, den tænder klokker på relais. Det er Alex's bidrag. Jamen det er sgu da... Det står i skarp kontrast til Mikkels semi-humane. Ja, den her ret tæt på at opnå selvbevidsthed. Okay. Meningen er, at den her... Du skal bare suge sprit op, og så lave drinks. Okay. Nice. Det er faktisk meget fedt. Lave en drinksrobot. Det er faktisk meget sødt. Forskellige kar, der står suger op. Ja, og så kan du finde ud af at dosere det. Ja. Det vil jeg faktisk gerne købe. Nå, Mikkel, hvad kan du sige om The Penetrator? Det kan godt, vi skal have fundet på den her. Men den er sgu da blevet rimelig lækker, hvis jeg nu selv skal sige det. Action. Sæt den på bordet. Nej, kan den sgu ikke. Yes. Fantastisk. Fantastisk. Et styks kærlig robot haves. It's a love bot. Okay, så field test 2. Kør derude. Penetrator. Field test 2. Så har vi Hackathon Team Spirit. It does the deed. No. It does almost the deed. Okay, field test 3. Vi har en immediate turn. Ikke halvt, Thomas. That is true. Det her, det er advanced. Det er sådan noget... Jeg med til vågner har den her, så æder den der. Vi skal have pittet ud med hinanden på et tidspunkt. Ja. Skal vi se, om den er vind? Dinosaur versus The Penetrator. På den anden side, det er også bare, når man har en fjende, der hedder The Penetrator, så har man bare ikke lyst til at fight vedkommende. I skal lægge den her på gulvet inden en af. Field test nummer 4. Jeg synes sgu... det kan vi godt være et spørgsmål. Alright, field test nummer 4. Number 4. Oj. Okay, så field test nummer 5. Med power. Unlimited power. Power connected. It's alive! It's alive! Det er field test 5, det er altså den gode. Kør, robot, kør! Ja!
Destroy all humans. Okay, Robot Vision. Det er svært at lave Robot Vision, man bruger til. Hvis man har 2 af dem, ikke, så kan man jo... så er det transportmiddel i sig selv.